Velkommen til video 12, hvor jeg vil snakke lidt om executive funktioner. Og det her emne omkring executive funktioner, det er et meget stort emne, som jeg helst gerne vil bruge over en time på at gennemgå. Sådan ganske overordnet, så handler det om, at hvis man har nedsat executive funktioner, så har man udfordringer med den her dirigent, der sidder oppe bag panden, som styrer resten af orkestret. Og den måde, man kan opleve nedsat executive funktioner på, det er, at man kan have svært ved for eksempel at komme i gang med aktiviteter, man kan have svært ved at planlægge og organisere, man kan have udfordringer med tidsfornemmelsen, impulskontrol og kan have svært ved at skifte strategi og ved pludselige ændringer af planerne, man kan have svært ved at gennemføre aktiviteter. Så det er et stort emne, og det jeg synes, vi skal prøve at gøre i den her video, det er at lægge særlig vægt på, når vi har autisme i samspil med ADHD. Og det giver god mening, fordi omkring 30-50% af alle autister, siger man, har også ADHD oven i autismen. Godt, og det jeg så har prøvet at gøre her, det er at komme ind på to situationer, som kan være særlig vanskelige, når man er autist og også har ADHD med i regnestykket. Og den første situation handler om at skulle rydde op i garagen. Og det er så et eksempel på en kompleks opgave med mange elementer, mange trin i opgaven. Og det, der kan være svært for den her person, der er autist og også ADHD med i regnestykket, det er det hele taget at skulle komme i gang med opgaven, fordi den er kompleks, der er mange trin i den her proces. Så det der med at igangsætte kan være rigtig vanskeligt, særligt hvis ikke der er en interesse i det. Så det er første udfordring. Så er der også det her med at skulle organisere og planlægge, altså at få lavet et ordentligt system, som man kan nå sit mål. Det kan også være rigtig svært, når man har den her kombination. Tidsfornemmelse kan også være en udfordring. Hvor længe skal jeg, altså hvor lang tid tager det her, den her oprydning? Hvor lang tid skal jeg sætte af? Hvor lang tid tager det at udføre den her specifikke opgave? Det kan være rigtig svært at være med til at gøre, at man har svært ved ligesom at vurdere, jeg har sat 2 timer af her, det burde være nok, men i virkeligheden skal man jo faktisk bruge 5 timer, så det kan sådan komme bag på en, så at sige. Opmærksomhedskontrol vil også kunne være en udfordring. Det her med at holde fast på den opgave, man er i gang med, og ikke at lade sig aflede og distrahere af noget andet. Impulskontrol, det kan være, at planen ikke lige går efter ens hoved. Så dur det ikke, at man bare siger, nu kan det ikke være nok, og man går sin vej, og så får det lov at flyde. Altså man skal være, i stand til at kunne regulere sine følelser, og fortsætte med opgaven, også selvom at der er et eller andet, der er vanskeligt, et eller andet, der irriterer. Og er man ramt på det executive funktion, så kan impulskontrol være noget, der kan ligesom være med til at gøre opgaven svær, så at sige. Det kan være svært at bevare kontrollen, så at sige. Det kan være svært at regulere sine følelser. Fleksibilitet, det kan være, at man er nødt til pludselig at skulle gøre noget helt andet, end man lige havde forventet. Og det er også en del af de executive funktioner, også noget, der kan i den grad komme i spil, når der er autisme plus ADHD med i regnestykket her. Og det kan være, at det system, man havde lavet, det ikke passer. Man havde måske bygget et eller andet simpelt reolsystem, og så viser det sig, at det virker ikke. Så er vi nødt til at ændre på det, og det kræver kognitiv fleksibilitet at kunne være i stand til at skifte plan og gøre noget andet, hvis der pludselig opstår noget uventet. Og hvad så, hvis man kan genkende en situation ligesom den her i parforhold, hvor autisten, som så også har ADHD, vil have svært ved at initiere og komme i gang med en opgave, lidt ligesom den her. Jamen, i mange tilfælde, der kan det være en god idé, at man som neurotypisk partner støtter en lille smule op. Man behøver ikke at tage over og fuldstændig styre showet, men bare lige agere støtte i lille omfang. Og særligt i forhold til det her med at organisere og planlægge, at hvis man støtter op der, så kan det blive meget lettere for autisten at komme i gang og få udført opgaven. Et andet godt råd, når vi har sådan en kompleks opgave, der skal udføres med mange trin, der vil det handle om at dele den op i mindre enheder, så ikke at man har den her opgave, der hedder, okay, nu skal jeg ordne hele den her garage, det kan jeg ikke overskue, det er alt for komplekst. Så vi simpelthen fra starten af deler opgaven op i, lad os sige, hvis den her garage består af 3 rum, at man tager 1 rum ad gangen, og så er det kun det, man gør. Det er en måde at reducere kompleksiteten på, og det vil gøre det meget lettere for den her person med autisme og ADHD at komme i gang med opgaven. Så jo mere kompleks den er, jo flere trin der er i opgaven, jo svært bliver det at overskue den, og jo svært bliver det at komme i gang.
Og en anden situation, der kan være udfordrende for autister, og særligt hvis der også er ADHD med i regnestykket, det er det her med at kunne huske informationer, og så også anvende dem på den korte bane. Og vi snakker om det, der hedder nedsat arbejdsudkommelse, som typisk er en udfordring, når man har nedsat eksekutive funktioner. Og en hverdagssituation kunne være en som den her, hvor vi har en situation her, hvor den neurotypiske partner skal på arbejde i 7-8 timer, og autisten har så fået nogle opgaver at vide mundtligt. Og det kan være, at det er noget med at skulle give katten vand, der står mad, og barnet skal have noget særligt grøde og en tøjvask og så videre. Og de informationer er så blevet givet mundtligt, og når så den neurotypiske partner kommer tilbage, så er det kun 2 eller 3 af de her opgaver, der er blevet udført. Og hvis det sker igen og igen, så kan det være meget opslidende sådan psykisk. Altså det kan virkelig være noget, der kan give anledning til konflikter. Og for at undgå de her opslidende diskussioner og konflikter, der handler om, at tingene ikke bliver gjort, så prøv at bruge 2 minutter på at lave en liste med de opgaver, der skal laves i løbet af aftenen for eksempel. Skriv de her 6 punkter ned på et stykke papir, og så kan den autistiske partner forholde sig til de her punkter skriftligt. Så kan man huske det, så vil det blive gjort, sædvanligvis. Og det her med, at der er færre trin i processen, det er også vigtigt, når vi snakker autisme plus ADHD. Så det her med måske at skulle have et eller andet smart, kompleks, avanceret system omkring aftaler og de opgaver, der skal laves, det kan nogle gange være kontraproduktivt, fordi så kan det være for vanskeligt at komme i gang med at bruge den her smarte system, og så får man ikke brugt det, og så er det altså bare nogle gange meget nemmere at bare skrive tingene ned på et stykke papir og ligge på sofabordet, og så er det der, de ligger, og så kan man holde øje med opgaverne på den måde. Fordi det her med at skrive tingene ned, det er så super vigtigt, fordi ord har det med at forsvinde, men skrift, det forbliver. Okay, hvis du kunne lide den her video, og tænker, at du har brug for noget konsultation eller terapi eller et eller andet, så kontakt mig på den her mailadresse. Og tak fordi du så med, og så ses vi igen i den næste video.